Komrads Frederik, han var på besøg i landsholdslejren i dag. Hvilken impact havde det hos jeres spillere? Nå, men det er jo en ære for os at møde kronprinsen. Så at han kom, det var glædeligt, og det gør også bare, at man kan se, hvor store interesser der er. Så det tog vi imod med åbne arme, og vi fik bludret lidt med ham, og så ønskede han os held og lykke til VM. Men det var fedt. Det er specielt at have besøg af kronprinsen. Han har været en tur i landsholdslejren i dag for at hilse på jer. Hvordan var det, og hvad bød han ind med? Jamen, han kom selvfølgelig ind. Jeg tror altid, der er en lidt anderledes stemning, når kongen lige kommer på besøg, og det er jo respekt for, at han gad komme op og hilse på. Og fedt. Men selvfølgelig har vi snakket lidt om held og lykke til VM, og lidt hvordan det er gået i et stykke tid, og det var lige lidt en almen samtale, tror jeg. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.